Der skal ske noget virkelig crazy i dag. Jeg skal nemlig fjerne 1000 fences i Minecraft. Og det er fordi, at vi har lavet noget meget crazy her på serveren. Fordi vi har nemlig addet gunsign, hvilket er ret crazy og ret sjovt. Men fordi vi skal fjerne fences i dag, er fordi, at eller mig og TRG, vi spawnede en hel masse airstrikes. Og det var ikke sådan, man spawnede. Og det ser sådan her ud. Og de, og nogle gange, så eksploderer de, og hvis de ikke eksploderer, så, så er det bare nogle fences, der bare spawner. Og dem har vi så spawnet en del af, hvilket er ret crazy. Og vi spawnede endda på én gang. Så hvis vi lige går herover på min base. Men prøv lige at se det her. Det her, det er sindssygt. Og det her, det er ikke nogen, jeg selv har spawnet, eller TRG har spawnet. Det er bare fordi, vi spawnede en hel masse af de der airstrikes. Og så har det så lagget så meget, at de ikke eksploderet. Så det skal nok blive fedt at fjerne dem her. Kommer til at tage noget tid. Og det værste, det er ud over det hele hernede. Altså, endda herover. Men det der kan vi godt lade være, fordi at, det der område skal ikke bruges til noget. Det er mere det her, det her herover. Det ser ret så crazy ud. Og der er huller i jorden, som jeg også skal have fikset. Så jeg har en del arbejde. Jeg skal have lavet den her video. Men det er lidt ret sjovt. Ja, det er. Ja, så jeg tænker bare, at jeg vil sætte den på timelapse. Og så kan I se mig, der hakker alt det her. Fordi at ellers skal vi ikke bygge her. Thank you.
så fik jeg fandme hakket næsten det hele. Jeg mangler lige det her, og så lidt røg i den der hjørne et eller andet sted. Men imens det her lige kan få lov til at stå og brænde, så skal vi lige over, og så have givet alt de, alle de her fences her til en player. Det synes jeg kunne være ret sjovt. Så jeg går lige over til en players base, og så kommer jeg til at give personen en hel masse fences. Jeg ved ikke hvorfor, at de, jeg tror ikke de har brug for fencesne, men det er fint nok. Okay, så er der faktisk en base lige herover, som også er en del af mit team, som I kan se, det her, det er hans grund. Han bor lige hernede. Jeg tænker, at han har brug for en hel masse fences. Og hvorfor ikke? Altså, så løber han i hvert fald ikke tør for fences. Og ned her, jeg skal lige se. Har han, han har en kiste, der er tom der. Eller nogenlunde. Sådan der. Nu har jeg fået en hel masse fences, både den her kiste og den her kiste. Det burde være nok for ham. Lad os lige gå op igen her. Så jeg håber, I nåede den her video. Husk at like og subscribe. Det var en lidt mærkelig video i det her. Men ja, jeg håber, I kunne lide den. Eller så husk at like og subscribe og skriv en kommentar, hvis I har lyst. Eller så ses vi bare i næste video. Bye.